Velkommen til. Mit navn er Mads Weidemann. Jeg vil her præsentere en række øvelser, som gør dig fysisk stærkere til din mountainbike-kører. Som sagt, jeg hedder Mads Weidemann, og hvem er jeg? Jeg er 3 gange dansk mester og europamester i downhill mountainbike. Sideløbende med min professionelle mountainbike-karriere driver jeg MTB Akademiet. Jeg er en af landets bedste teknikundervisere og underviser danserne i korrekt mountainbike-teknik. I denne video vil jeg komme ind på opvarmning, balanceøvelser og funktionel træning. Vi starter naturligvis med opvarmningen. Opvarmning er lige så vigtigt som din hovedtræning. Ved at lave opvarmning får vi pulsen op, vi minimerer risikoen for muskel- og ledskader, og vi gør kroppen klar til den generelle træning. Ved opvarmningen starter vi nedefra og bevæger os op. Vi starter først med ankelledene. Vi sætter en fod i jorden og kører cirkulære bevægelser med hælen. Kører et x antal gange den ene vej og et x antal gange den anden vej. Derefter bytter du og går over til den anden fod. Først den ene vej og så den anden vej. Ved rotation i anklet er det vigtigt, at foden er så tæt på den anden fod som muligt. Derved opnås en bedre cirkulær bevægelse. Fra ankelledene går vi op til knæene, bukker i knæene, rækker en arm frem, knytter hånden, sætter denne hånd ned imellem, så vi får en håndsbredde afstand i fødderne. Tager hånden op igen, slår den sammen med den anden hånd og sætter de sammenklappede hænder mellem knæene. Herved har vi lige afstand mellem fødder og knæ. Så går vi lidt dybere og begynder at tegne cirkler med knæene. Et x antal gange den ene vej og et x antal gange den anden vej i flotte cirkulære bevægelser. Ved rotation i knæ er det vigtigt, at du har en stille overkrop, og du roterer primært i knæ, men ligeledes i hofterne. Fra bøj i knæene går vi op til squat-øvelser. Vi laver et lille hop, så vi får hoftebredt fodstilling. Derved skal vi forestille os, at vi har en snor i vores isse, og snoren hæver og sænker os hele tiden. Så hvis vi tænker, at snoren sænker os, så går vi ned og op. Ned og op. Vi gør det med en rank og lige overkrop, så det kun er benene, der arbejder. Her er det vigtigt, at din knæ peger udad. Derved opnår du en lodret bevægelseslinje. Og her laver du lige så et x antal gange. Fra squatbevægelser bibeholder vi vores hoftebrede fodstilling. Vi sætter hænderne i siden, og så tegner vi cirkulær bevægelse med hofterne. Store runde cirkler. Først x antal gange den ene vej, og derefter et x antal gange den anden vej. Fra hofterotation går vi over til armsving. Med den arm, du vil svinge rundt, træder du med samme ben et skridt tilbage, så du får split fodstilling. Herfra strækker du armen lige ud og begynder at rotere bagom. Det kan være, at du skal holde den anden arm frem som modvægt. Og derved et ekstra antal gange den ene vej og et ekstra antal gange den anden vej. Herfra bytter du, hopper over, rækker armen strakt ud og roterer ene vej og den anden vej.
Fra armsving skal vi over vinkelsving. Vi er tilbage i neutral fodposition. Ligesom før strækker du armen ud, og her roterer vi bagom. Har du problemer med balancen, sørg for, at rotationen sker i hofterne. Sidste fokus er nakken. Vi kører cirkulære bevægelser ned omkring brystet og slutter af i neutral og her ved retur. Vi har ikke fokus på at køre bagom, men vi holder os fra lodret til en stor bue ned omkring brystet og slutter af lodret. Og derved retur og brede cirkler som muligt. Under nakkerul er det vigtigt, at du har afslappede skuldre og hagen konstant kører nede på brystkassen. Og at du kører i et langsomt tempo, så du hele tiden er opmærksom på strække i halsmuskulaturen. Øvelsen her, balanceøvelse, en enbens rotation. Du træder op med det ene ben, roterer i hoften, så det andet ben kommer ud. Måske du skal armen ud til siden for at opnå bedre balance. Men tænk på, det er din hofte, der roterer, og altså ikke dit knæ. Denne øvelse foregår på en pilatesbold. Det er meget simpelt. Du skal lære at holde balancen. Sæt dig ned, slip med dine fødder, ræk armen ud, ram ryggen, kig lige frem og find balancen i hofterne. Når du har fundet balancen, kan du udfordre dig selv ved at rotere i hofterne, så du glider fra side til side. Det er vigtigt, at du spænder naturligt op i maven, derved får du et lavere balancepunkt, og så har du bedre balance. Når du har fundet balancen på bolden, og det begynder at kede dig, så kan du tilføje en redskab. Start for eksempel med en kosteskaft, læg det bag om nakken, stræk armene ud, og herfra kan du sidde og rotere. Et andet redskab, du kan tilføje, er en kettlebell. Find en kettlebell, der passer i vægten til din styrke, og derfra kan du tilføje nogle swings. En øvelse mere med en kettlebell er en push press. Du tager fat i hanken, vender den rundt, slipper med fødderne og derved laver pres. Vil du have variation i dine swishball øvelser, kan du også hoppe op på knæene på bolden. Start med at finde balancen. Det er gerne, at ventilen peger opad. Derfor hopper du op på knæene, ligesom du gjorde sidst. Sørg for, at balancen er i hofterne. Og herfra igen udfordrer dig selv
ved at rotere fra side til side i hofterne. Og her fra denne knæstilling kan du tilføje kosteskaft og kettlebell osv. Denne øvelse er toe tap push-up. Denne øvelse tager udgangspunkt i en almindelig armbøjning. Når du kommer tilbage i strakt position, krydser modsatte fod og arm ind og mødes i et klap. Den øvelse, vi skal til nu, er sideplanke med dip. Læg dig ned, sæt albuen i, og sørg for, at du har en lige linje fra bryst til ankler. Derfra hæver og sænker du dine hofter. Og herfra vender du dig naturligvis om og laver til den anden side. Denne øvelse er 45 graders lunges. Fra din stående position træder du et stort skridt ud, sænker det bagerste ben i 90 grader. Vigtigt er, at knæet ikke rører gulvet. Ligeledes skulle du gerne have en 90 graders vinkel i dit forreste ben. Herved træder du retur, samler benene og på ny træder ud. For at gøre øvelsen en smule sværere, kan du bygge et kettlebell switch på. Du træder ud i din 45 graders lunges. På indersiden af dit forreste ben har du kettlebellen. Derfra går du naturligvis ned, fører kettlebellen ind under dit fremtrådte ben, op så den er på ydersiden. Derved træder du retur og kører modsat. Når du kører modsat, har du kettlebellen på din inderside, går ned, kører under og retur. Med denne øvelse træner du din core og dine skuldre. Du tager din kettlebell op, holder den ene arm, går modsat og twister ud til strækt arm. Sørg for, at hoften hele tiden er stabil og på linje. Derfra går du modsat og ligeledes twister ud med en stille og rolig hofte. Denne øvelse er stivbenet dødløft. Du indfinder i dit hoftebredt fodstilling, og som navnet antyder, fuldkommen stivbenet. Derfra bukker du aktivt fra hoften, griber om kettlebellen og går ligeledes op med rank ryg. Stivbenet dødløft er det vigtigt, at du spænder op i din mave, holder din ryg rank igennem hele øvelsen og undgår at krumme ryggen. Denne øvelse er godt for din balance, din smidighed
og din generelle bevægelse på mountainbiken. Du stiller dig i en fodstilling lidt bredere end dine skuldre, kører tæerne helt ind imod væggen, retter ansigtet ind, så næsetippen står 2 mm fra væggen. Derfra bevæger du dig lige så stille og roligt ned, hvor du hele tiden tænker, at du har en snor i din isse, der følger dig ned. Kom så langt ned som overhovedet muligt, og derved bevæg dig langsomt op igen. Du har nu trænet din balance, din core, din lænd og din skuldre. Alt sammen gør dig fit til at komme på mountainbike.